Hej folkens, vi starter ind totalt, what, lige midt det hele. Jeg gik lige rundt selv og lige skaffede nogle ting, og jeg så med det samme, at like, der er en tæt på her. Så den skal vi altså over og nakke. Og jeg har lige været over og få fjernet en maske, der var bare sådan tæt på der, hvor jeg allerede var i forvejen i sidste episode. Så jeg tænkte sådan, at jeg kunne så godt lige gøre den. Så der fandt jeg lige besluttet sådan et, hey, mega tæt på. Okay, jeg døde ikke af det. Så godt. Så vi skal skynde os og få fat i den der. Det er irriterende, ikke bare kan stå stille, men det er så ideen jo. I kunne have lånet mig den der båd der, ikke? Men det gider I garanteret, ikke? Eller jo, det ved I garanteret godt, fordi jeg kan bare nakke dem, hvis de ikke gider jo. Der er lige en af de her, jeg kan dreje på. Der er noget liv. Ja. Det går op ad bjerget. Hvor fik jeg... Nå, jeg fik karma for den der drejer. Okay. Jeg tænkte lige sådan lidt, hvad havde jeg gjort? Så, kom så. Jeg kan godt lide den faktisk. Jeg kan ikke lide den noget længere væk, end jeg er kommet tættere på. Men det er også sjovt, hvordan jeg faktisk kan indhale den på fod, når det er en bil, der kører rundt. Ej, hvor er den langt væk allerede. Okay, nu tror jeg, at hvis jeg skyder genvej her, så burde jeg fange den. Ja, så burde jeg nå den nu. Nu skal vi bare fuld løje. Nu nakker vi den. Ja, det kommer tættere på. BAM! Tada! Så burde vi også have unlocked et nyt våben nu. Ja, så lad os tage det her sted fra. Og så køre op til den outpost der, den som vi failede ved, fordi vi blev nakket af en mortærgranat, hvilket ikke var så godt. Men så, ja, nu har jeg fået den, der hedder en stinger. Skal vi lige se, hvad det er, hvordan den er. Okay, den er faktisk ikke så sej, som jeg havde håbet på. Det vil være sejere med nogle af de her sniper og nogen, men... Der er godt nok nogen, der tager lang tid at få fat i. Den er altså nice. Er det ikke bare den samme sniper, som den, jeg har allerede nu? Så kan vi bare lige male den. Nå, ved du hvad? Lad os køre derop nu, og den her gang, så tager vi en bil og kører derop, fordi det tager alt for lang tid uden det. Så. Oh! Well? Nej. Jeg skal ikke dø her. Se nu, hvad de har gjort. De har sat ild til min bil og ødelagt mit...
der er en plakat, vi kan nakke her. Kan jeg... Okay, det tæller. Nice. Hey. Det er lige præcis også en af de der... Jeg mangler en enkelt like af. Okay. Det virkede meget godt. Har jeg så ikke unlocked det der våben der, jeg kunne få for det nu? Nå, okay, man skal direkte... Okay, den skal hijackes, den må ikke blive ødelagt. Øv. Så gjorde jeg det lidt forkert. Det gør jeg ikke noget. Ellers så kan det være den... Ah, okay, ej, jeg tror ikke det talt, fordi jeg destroyede den. Okay, hvordan slipper vi den der fri? Nej, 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 nej. Ja, det gør jeg også. Oh, lol, nice. No. Man er godt nok hardcore, når man bare lige stikker en kniv direkte igennem brystet på dem, og så det ryger ud i ryggen af dem. Rigtig hardcore bare at løbe ind og gøre det. Altså, jeg ved ikke, hvor svært det er, men jeg regner da formået, at det ikke er bare som nærmest op. Altså, som en kniv ned i smør, altså. Det vil jeg da regne med. Hey! Kan I sige, at jeg får skinnet den her? Nej. Nå ja, det kan være, at man ikke skal bruge skin for dem der til noget. Der er en af de der missioner her. Mr. Chiffon, about this new design, aren't rhinos endangered? Not in Kirat, Ajay. The king established a breeding program after he assumed the throne. He's obsessed with the traditional medicine. Believes it will preserve his youthful appearance. Caterpillar fungus in the morning for energy, tiger penis at lunch for virility, okay, and monstrous haunty at night to reduce wrinkles. We have more rhinos than we know what to do with. Worldly businessmen pay mince governors $200,000 for a chance to hunt each one. Wow, I had no idea. Now you do. No. And I hope you appreciate that you are about to own the most expensive handbag in history. A good rhino hide will last you the rest of your life. Oh, en skal med shotgun. Okay. Nå, så lad os løbe op og nakke den der rhino der. Hvad hedder den? Karkadan? Hvorfor er der så mange mennesker her? Åh! Oh! Ah! Wow, den er ikke... Det var ikke så godt, det der. Den var lidt, den var en lille smule aggressiv. Kan vi ikke bare... Så vi skal nakke den med en shotgun? Seriøst, kan vi ikke nakke den med, like... Med en sniper eller et andet? Det virker da meget fint, men jeg tror ikke, man vil gøre det her i virkeligheden.
Sådan der. Og den landede på sin numse og røg opad. Sådan der. Jeg tror faktisk det her, det er ammo baggen. Han sagde nemlig handbag. Eller nej, det er lige præcis en af dem, jeg ikke har endnu. Ah, okay. Nå, så lad os komme op til stedet her, så vi kan gå mod propagandacenteret. Hvad? Åh, der kunne jeg. Det var sådan lidt sådan et, hvorfor kan jeg komme derind? Ja, det har du i hvert fald brug for. Du larmer. Så skal vi lige have... Kan vi lige få fat i min sniper tilbage igen, for jeg er ligeglad med det andet der. Nej, jeg gider ikke hjælpe dig. Det er ikke for sent, for det ikke... Var ideen ikke med dem der, at du skulle dræbe nogen, der har dræbt nogle andre, så det er sådan lidt like, before it's too late, sådan. Er det ikke bare lidt for overpowered, den her grenade launcher? Den kræver meget skill. Oh, så skal vi komme op og til den, de der centre der igen. De var nemlig nice sidst. Så skal vi se, om vi kan finde os. What? Oh! Hvor er det en dårlig sniper, den her? Det er helt utroligt. Så. Godt nok lang vej derhen. Vi bevæger os længere væk fra posten, end den øver. What? Den teleporterede. Dum dyr. Ja, ned med dig. Non flappy bird der. Ah, hej. Så, nu tager jeg din 4. Kan du lære det? Bare lad være med at være sådan en noob. Så. Fjerner vi det sted her. Jævner det med jorden, gør vi. Så. Okay. Hvem snakker du til? Ingen åbenbart. Godt, så er de to i hvert fald done. Det er altså ærgerligt, at jeg ikke har nok til at kunne smide C4 på det hele. Det vil være lidt sejt, nemlig. Jeg kunne bare sådan, like, one shot bare nok alt. Hvorfor står jeg og råber det højt? Og det er det ikke computer, det er trykmaskiner. Nå, jeg må ikke lægge flere, eller hvad? What? Jeg blev ramt af tårnet igen. Det er ikke første gang, det er sket. Stay alert. We don't know what's out here.
Stay alert. We don't know what's out here. Jeg kan godt lide, han bare står går helt casual imens. Sådan der. Slack. Nu skal jeg ikke ramme sig den her gang. Så! Det er ikke meget fint. Meget fint. Så. Look. Everything is dead. It's perfect. Går over til det der tårn der. Du har ikke brug for hjælp. Du har brug for... Jo, du har faktisk brug for hjælp. Du sidder og råber. Så kunne ikke bare gå hen til mig? Sådan. Gå hen til mig og sige... Please, vil du ikke godt hjælpe mig? I stedet for bare at sidde der, please hjælp! Sådan som en sindssyg. Ej, ej! Åh, jeg kørt! Giv mig bilen. Giv mig den biler. Nå, hvorfor kører du så? Hvorfor du da ikke ham der? Hvor er du ved at køre ned? Hvorfor er det altid de steder, jeg lige har været, der bliver angrebet? Sådan, jeg har lige været der. Sådan, like... Hvis nu det var et sted langt væk, hvor jeg ligesom følte som om, like, hey, der vil være en... Men der er ikke engang straf for at have gjort, for ikke at have taget den. Se, den er stadigvæk vores. Åh! Oh! Nice one, grip! Godt nok noget, en fugl er bare sådan, kan løfte en grisbas. Hvorfor døde den egentlig? Den blev bare løftet op. Sådan der. Åh, den gav ikke noget. Hey AJ, I've tracked down another propaganda center. So go, take it out, do your stuff, make it go boom. We know how make you make it work, go right? boom. You've got the coordinates. Hey, random question. Do you use a bidet? I noticed the work that you're doing a lot of running around, definitely a lot of sweating. You're probably wearing the same pair of underwear for 12 to 36 hours at a time, what? Given the type of work you're doing. You've got to have some bad chafing going on right now, Yar. I'm serious. I mean, the itchy asshole symptoms you must be having what? Crazy. And having a clean asshole when you're defeating evil is very important. Am I doing that random thing where I trail off and lose you again? Yeah. Sorry, dude, but really, I really do care about you, man. And I mean from top to bottom. I mean from the food that you eat to the type of lotta you use to clean your butt, because it's all really necessary. Okay, just ignore me. Good luck with the propaganda center. Yeah, just ignore me. No shit. Jeg kærer meget om, hvordan dit røvhul, om det klør sådan et. Okay. Det... Du er meget mærkelig, må jeg godt nok sige. Så!
Så, væk med det fisk der. Der var nogen, der sagde, at det lignede en PlayStation. Hvordan ligner det en PlayStation? Og jeg ved ikke, om det er fordi, vi har lavet meget open world stuff, men jeg synes ikke rigtigt, at vi har set særlig meget Tom Pagan overhovedet. Vi har set ham én gang. Det er lidt skuffende, I guess, fordi i Far Cry 3 så du Voss hele tiden. Hvilket godt var mega fedt. For jeg var en mega fed character. Der var de der vognmissioner. Er det ikke noget med dem, er der ikke så mange af igen? Åh, det er der faktisk. Lad os tage den, nu vi alligevel er i nærheden. Free at Outpost, jeg har allerede købt den. AJ here, how can I help? AJ, we're sending our comrades a truckload of supplies to disrupt Noor's drug operation. Can you protect it? Sure, I can do that. Perfect! Sending you the truck location! Så. Kan vi hjælpe dem med at transportere et eller andet, der laver rave i noget narko-operation? Det er nok bare narkoen. You made it! Good! Climb on top of the truck and let's get going! Now they grow poppies, ready to be turned into heroin and shipped all over the world. Ja, se, det er netop lige præcis... Det er lige præcis en narko, vi skal gå ind og... Ja, så, op med mig! Åh, oh, lol, jeg kan skade bilen. Nu er vi for snart den næste ved vort. Sådan der. Hvad nu? Du kan i hvert fald ikke vejen mere. Well, værst at det var... Åh, der var der sådan noget, vi kunne samle der. Du. Oh. Behind us! They're behind us! Ja, det har jeg, det har jeg set. There should be an ammo crate nearby. Grab some if you're running low. I'll wait with the truck. Det er meget fint. Jeg tror bare, jeg smadrer dem. Hvordan vidste han det? Den var ikke engang fremme endnu. Åh, lad ødelægge hjulene. Jeg synes faktisk, det er sjovt, ikke? Don't believe what you hear on the radio, my friend. Opium is the true opiate of the masses. How can such a beautiful flower cause so much pain and suffering, I wonder? Okay. We used to have very strict drug laws. Not that anyone ever enforced them. I guess some things never change, huh? No. Yeah, it's finally over! You're dead! We got stuck in traffic. Very funny. Just get the supplies unloaded. Thank you for your help. I'll be glad... Jeg ved ikke, hvorfor jeg har spurgt dem over en ting. Så, nu se. Det her, nu skal I se Robin, det fantastiske mekaniker. De der hjul er de gået i stykker. Nu skal jeg reparere et par hjul. Så er der repareret hjul. Sådan der flamberer man hjulene. Arrebar, lyder det, som man sagde. Sådan der, det var meget fint. Den sidste af de der, den er lige der. Den kører væk fra mig. Øv! Den forkerte vej. Så er der lang vej jo.
ærgerligt, at jeg ikke kunne nakke den der... Også den! Please, ikke gå i stykker. Please, ikke spring i luften. Den sprang i luften. Det var meningen, jeg skulle tage den. Så. Nu er den 600 meter væk. Nu er den jo over væk, jo. Nu skal jeg jo løbe mega langt på grund af alt det der. Ej. Ej, ej. Ej, ej. The best booty you ever had? What? Så det hjalp faktisk en del der. Ej, hvor er det lang vej bare for en dum bil. Okay, vi går lige over her. Så fanger vi den faktisk på vejen. Det værste er, at det ligner som om vi faktisk var kommet til at køre tilbage til mig selv. Jeg bare var blevet stående der. Hvilket ikke gør det meget bedre, at jeg har gået så langt. Eller jeg skal gå så langt. Hvad er det? Hey. Tiger statue. Ja, det jeg kommer lige på den rigtige vej, hvis jeg nakker den nu. Så. Lad være med det fisk der. Så nu fanger vi den der. Det er vist den sidste. Jeg mangler faktisk. Og ideen var nu mere at gøre sådan her, og så... Nej, så får jeg den ikke engang jo! Jeg vil ikke lande mine, så nu er den jo 100 år væk. Så tager jeg bare den der over som en trøst. Bare for at få mere område. I det mindste kan jeg gøre sådan her. Flyve som en emo. Eller jeg ved ikke, hvordan en emo det flyver, men... Wow, der er mange der! Så, væk på nej. Hvor er den der skat lige præcis henne? Der er et eller andet lige herunder, det må være en grotte. Hvor den grot så er det? Er det her indgangen? Okay. Nej, det der ligner i hvert fald ikke nogen grotte indgang. Nå, men det passer i hvert fald meget fint med, at der er en bil her, vi lige kan låne. Ved, låne. Kommer den her vej? Ej, den kører væk. Øv. Det ville altså være nice, hvis jeg kunne have lagt landminer for den. Ligesom jeg var ved at gøre sidste gang, hvor det så gik galt.
man is mad. I mean, you must be boiling. Han er mad, ja. Well, duh. Nå ja, auto travel. Drunk, auto travel, quality skill. Jeg vil gerne den der faster reload. Og vi har endnu flere. Gerne den der, så vi kan hele hurtigere. Den er mega overpower den her, helt ærligt. Det er alt for overpower, at jeg bare kan gøre det der. Sådan ikke bare sådan for de her mennesker kører, kan jeg bare lige sige, så, der røg han. Det er næsten en nemmere vej det her end... Okay. Naturens gang der. Au, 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 au. Der var nok noget af nogle kasteknive, der blev brugt der. Okay. Her har vi den næste outpost, vi skal tage. That eagle's attacking. Okay, op på taget. Heading for lower zone. Jeg tror, jeg fik alarmen der. Det gør jeg ikke. Ej, hvor er det træls, det er noget med alt det ild der. Helt faldigt. Kunne jeg bare gå rundt og tage deres penge, imens de kæmper mod mig. True Rainbow. Ej, hvor træls. Jeg kan jo ikke se noget, når de har lavet ild i vinduet. Åh! Get away! It's out of control. Du er ude af kontrol. Åh, der var flere alarmer. Det er ikke set. Åh, ja, så var det lidt af... 10 ud af 24, faktisk. Og så kommer der bare sådan en mand kørende der, okay. Hvad? Der er en hunting mission. Lad os tage den som det sidste i dag. Murder's corporal sense vehicle broke down. You'll have to get it repaired.
Lad os tage den her som den sidste i dag. Ja, tak. Are you really sure? Are you mad? Any last words? What? It's a breathtaking, sensational. It looks like a bag made out of a honey badger. Rare honey badger, rare, the fiercest. Yes, I know. We've always heard the rumors. They're nasty. They don't give a shit. I could go on, but I won't. It's passé, so last year. Just get out there and kill that badger. Okay. Well, good enough for me. Skal jeg nakke den med en LMG? Seriøst? Gullo! Hvor har vi Gullo? Gullo, hvor er du henne? Ah! Shit! Ej, helt ærligt, jeg kaster en håndgranat derind. Holy shit, den kan tage meget skade. Jeg brugte sådan en meget skød, jeg ikke lige den der. Ah, baitbaggen. Ah. Okay. Det var så ikke lige den, der jeg sad og tænkte, like, yay. Hvorfor, det var ikke lige den, jeg allermest ville have. Men lad os tage det der bell tower som det sidste. Det regner med, at det bliver det sidste, for det tror jeg, vi er nået tiden. Jeg prøver altid at sørge for, at de varer nogenlunde lige lang tid i episoderne. Bare sådan, så ikke sådan, en episode, der var en halv time, en episode, der var en... Der var 20 minutter, ikke sådan... Ja, dårligt eksempel. En der var en time, og en der var 20 minutter. Det er godt nok en bizarre måde at jage dyr på, men hey, det virker. Det er et dumt sted. Fuck! Okay. Det er sådan noget her, jeg hader i spil. Det er især i Assassin's Creed, det er faktisk især et problem, det der. Synes jeg altid. Det der med at falde ned på den måde der, og skulle hele vejen op igen. Det værste er, at jeg kommer til at skulle op hele vejen igen alligevel, når jeg hopper derned, fordi... Ja, se, det var ikke nogen nem måde at komme op igen. Det var et mega træls sted, de har lagt den skat der. Seriøst, kalder jeg det lige for en trappe?
Okay. Det der med at sidde og læse alle ting der, det er bare ikke mig. I stedet for vil jeg gerne gøre der. The following is on big. Var ikke tæt, var ikke ret tæt på at sætte ild i ham der. Okay, I slår hinanden ihjel med knive, okay. Eller det godt, de øvede sig. Åh, den er bare sådan en... Grenade launcher. Oh. Oh. Det var da ikke noget, så. Jeg fik en achievement. På Uplay. Wow. Den kan jeg bruge til meget, den achievement, fordi jeg bruger jo meget... What? Hvordan fik jeg det til at flyve sådan? Hey, what the fuck? Yes, duh. Hey, I'm ready to roll out. Where's my protection? Ja, jeg kommer og hjælper den der. Hey, it's AJ. What do you need me to do? AJ, we have an entire clinic with contraceptives and disease tests to smuggle into those brothels. Can you protect the truck? Wouldn't guns be better protection? Yes, but we'd never get them past the army. Sending you the location. Okay. Oh, you showed up. But are you sober? Doesn't matter, you're not driving. Climb on top of the truck and we'll get going. I left a grenade launcher by the truck. The best defense is a good offense, right? Okay. Er du drunk? Ah, det gør ikke noget, for det er alligevel mig, ikke dig, der kører. Okay. Well, okay. Op med mig. What? Bare mig, der fløj den ikke lidt for... Oh, jeg har ikke nogen skud. Nej, okay, så det har udfordrende der. Det er da ikke en særlig stor blokering, det der. Oh fuck, det er måske lidt for tæt på. Workers out to recruit more, and for some people, it's the only future they can afford. Oh, I'm. Don't go too far. There's still army patrols on the road. Please see the stop bike. Okay, det gør den. Det gør den. Det er sådan umuligt uden en grenade launcher. Selvfølgelig har de problemer nu. Jeg forlader dig ikke. Jeg hjælper dig. Sådan der. Jeg bruger alt for meget healing. Er der ikke en overetage der eller sådan noget, Erik? Som jeg skal op til? Jo, der er. Jeg ved ikke, hvorfor jeg overhovedet tager den der skat der, men altså... Guldbar, det lyder godt. Det lyder som om, du er det værd. Great job! Det er sådan like, ah, such a surface scratch.
Hvad? Jeg stod igennem den der, okay. Hvem er bagved os? Splat! Splat! Nå, jo, han splattede ikke. Det er ligesom sådan en sightseeing-tur, det her. Okay. Vi hjælper med prostitution. Det. Ej, det kan jeg ikke se noget galt i. Woohoo! Ah, okay, han de nåede at opdage det. Så ingenting, de der dem sådan, de så ikke noget. Der var ikke noget galt der. Men ved du hvad, folkens? Jeg vil også til at sige rigtig mange tak for, I så med, folkens. Fordi, ja, det er nemlig blevet tid til, at jeg skal sige tak for smad. Og ja, siger.